I en lille landsby boede en pige ved navn Sarah. Hun boede i en lille landsby mellem bløde bakker og grønne marker. Landsbyen var grøn og smuk, men livet var hårdt. Sarahs familie var fattig. Hendes far var landmand. Hendes mor solgte grøntsager. Sarah var kun 9 år gammel, men hun havde en stor drøm. Jeg vil være læge, sagde hun. Hendes far smilede trist. Sarah, det er meget svært at blive læge. Vi har ikke nok penge, sagde han. Men Sarah gav ikke op. Jeg vil læse flittigt. Jeg vil finde en vej, sagde hun beslutsomt. Hun huskede en venlig læge. Denne læge havde hjulpet hendes bror, da han var syg. Det gjorde Sarahs ønske stærkt. Hun ville hjælpe mennesker og tage deres smerte væk. Hver dag gik Sarah i skole. Hun havde ingen sko, og hendes taske var gammel og revet. Men det gjorde hende ikke noget. Sarah elskede skolen og det at lære. Hendes lærer hed fru Jensen. Hun var meget venlig og altid hjælpsom. Fru Jensen sagde tit, Sarah, du kan alt, hvis du arbejder hårdt. Om aftenen, når landsbyen var stille, læste Sarah. Hun læste sine bøger under en lille lampe, der lyste svagt. Hun vidste, at hendes drøm var langt borte. Men hun troede på sig selv og sine evner. Sarahs rejse var begyndt. Hun ville ændre sit liv og hjælpe andre. Hver morgen stod Sarah meget tidligt op, før solen stod op. Men hun var klar til at nå sit mål. Hun pakkede sine gamle bøger og gik mod skolen. Skolen var langt væk, og Sarah måtte gå en time. Vejen var ikke let. Nogle gange var den mudret, og hendes fødder blev beskidte. Nogle gange var solen meget varm, og så blev hun træt og tørstig. På vejen så Sarah køer, geder og store træer. Hun kunne lide fuglene, der sang i træerne, og den friske luft, hun indåndede. En dag kører jeg i bil til skole, tænkte Sarah fuld af håb. I skolen havde Sarah ingen nye bøger eller blyanter. Hendes hæfte var lille og næsten fyldt. Men hun stoppede ikke med at skrive og lære. Fru Jensen gav hende ekstra ark, når hun manglede plads. Tak, fru Jensen, sagde Sarah med et stort smil. Fru Jensen sagde altid, Sarah, du er klog. Arbejd videre hårdt. Efter skolen gik Sarah hjem igen. Hun var træt efter den lange dag. Men hun var glad, for hun havde lært noget nyt. Selvom vejen var lang og svær, vidste Sarah, det er det værd. Hvert skridt bragte hende tættere på sin drøm. Fru Jensen var Sarahs lærer. Hun var venlig og smilede ofte. Hun elskede at undervise og at hjælpe sine elever. En dag så fru Jensen, at Sarah blev efter timerne og læste i en stor bog. Den havde mange svære ord. Sarah, hvorfor læser du den bog? Spurgte fru Jensen nysgerrigt. Jeg vil være læge, sagde Sarah med lysende øjne. Men det er svært. Jeg forstår ikke alle ord. Fru Jensen satte sig ved siden af Sarah og smilede opmuntrende. Sarah, du er meget klog, sagde hun. Jeg ved, at du kan klare det. Du skal bare blive ved med at læse og aldrig give op. Sarahs øjne lyste af håb og beslutsomhed. Virkelig, fru Jensen. Tror du, jeg kan blive læge? Svaret betød for Sarah mere end bare en bekræftelse. Det var endnu et skridt på vejen til hendes store drøm. Ja, Sarah, sagde fru Jensen med et venligt smil. Du kan blive alt, hvad du vil. Drøm altid stort. Og glem ikke, jeg er her for at hjælpe dig. Sarahs øjne lyste af glæde og håb. Fra den dag gav fru Jensen Sarah ekstra timer efter skole. Hun forklarede nye ord og hjalp hende med matematik, som ofte var svært for Sarah. Tak, fru Jensen, sagde Sarah med stolthed og taknemmelighed. Jeg vil læse hårdt, jeg vil gøre dig stolt. Fru Jensen smilede varmt. Jeg er allerede stolt af dig, Sarah, sagde hun. Sarah følte sig glad og stærk. Med hjælp fra fru Jensen troede Sarah endnu mere på sin drøm om at blive læge.
Sarahs familie boede i et lille hus. De havde ikke mange penge. Hendes far arbejdede hårdt på markerne, og hans hænder var ofte ru og sprukne. Hendes mor bagte frisk rugbrød og solgte det i landsbyen for at tjene lidt penge. En aften sagde hendes mor, Sarah, vi kan ikke købe nye skolebøger. Vi har ikke penge nok. Sarah følte sig trist og bekymret. Hun havde brug for bøger for at lære og blive bedre. Men hun ville ikke gøre sine forældre urolige. Jeg deler bøger med min ven Amina, sagde Sarah modigt. Det skal nok gå, mor. Efter skole hjalp Sarah sin mor. Hun gjorde rent i huset og passede sin lillebror, som ofte krævede meget opmærksomhed. Nogle gange hjalp hun sin far og bar vand fra brønden, hvilket var hårdt, men hun vidste, det var vigtigt for familien. Selv når hun var træt, lavede Sarah altid sine lektier. Om aftenen læste hun længe under en lille lampe, der lyste svagt. En nat så hendes far hende og blev imponeret over hendes indsats. Sarah, du arbejder meget hårdt, sagde han stolt. Ja, far, sagde Sarah med fast tro. Jeg vil være læge. Jeg vil en dag hjælpe mennesker. Hendes far smilede stolt. Du gør os stolte, Sarah, sagde han, og Sarah følte varme i sit hjerte. Hun vidste, at familien havde det svært, men hun var fast besluttet på at følge sin drøm. Hun lovede sig selv. Jeg giver ikke op. Jeg vil arbejde hårdt for mine drømme, uanset hvor svært det bliver. En dag sad Sarah foran skolen. Hun kiggede i sit hæfte, som var gammelt og slidt. Nogle sider var revet, og hjørnerne var flossede. Hun blev trist og frustreret, når hun tænkte på, at andre elever havde nye bøger. Fru Jensen kom forbi og så hendes triste ansigt. Sarah, hvorfor er du så ked af det? Spurgte hun bekymret. Jeg har ingen nye bøger eller hæfter, hviskede Sarah. Det er svært at lære, men jeg gør mit bedste. Fru Jensen smilede forstående. Sarah, du er en klog pige. Vær ikke bekymret. Jeg vil hjælpe dig. Næste dag tog fru Jensen en stor taske med i skole. Hun gav den til Sarah med et strålende smil. I tasken var der nye bøger, farvede blyanter og et nyt hæfte. Sarah kunne næsten ikke tro det. Hendes øjne blev store af glæde, og et bredt grin spredte sig. Det er så venligt af dig, fru Jensen, råbte hun. Hun følte sig støttet og motiveret. Nu vidste hun, at hårdt arbejde og hjælp kunne bringe hende til målet. De her er til dig, Sarah, sagde fru Jensen og rakte hende tasken med et varmt smil. Du skal blive ved med at arbejde hårdt, og jeg tror på dig. Sarahs øjne fyldtes med tårer af glæde og taknemmelighed. Tak, fru Jensen. Jeg vil gøre mit bedste, sagde hun beslutsomt. Fra den dag læste Sarah endnu mere flittigt. Hun lovede sig selv. Jeg vil gøre fru Jensen stolt. Fru Jensen troede på Sarah. Hun sagde altid, Sarah, du kan blive alt, hvad du vil. Giv aldrig op. En middag sad Sarah under et træ i skolegården. Hun spiste sin lille frokost, som var et stykke rugbrød og lidt vand. Det var ikke meget, men det var nok for hende. En pige kom hen til hende. Hun hed Amina og var ny i klassen. Hej, jeg er Amina. Må jeg sidde her? Spurgte hun venligt. Sarah smilede og følte sig straks bedre. Ja, selvfølgelig, sagde hun. De begyndte at tale. Amina fortalte. Min far har fået arbejde her. Derfor er vi flyttet. Jeg er lidt nervøs. Sarah kunne godt lide Amina. Amina var venlig og sjov. De lå og delte historier om skolen og deres drømme. Amina så Sarahs gamle bøger og holdt dem i hænderne. Dine bøger er meget slidte, sagde hun med et lille rynket bryn. Ja, sagde Sarah. Vi har ikke penge til nye bøger, men jeg elsker at lære. Næste dag kom Amina med en overraskelse. Hun gav Sarah en lille pose. Hvad er det? Spurgte Sarah nysgerrigt. Åbn den,
sagde Amina med et stort smil. I posen var der blyanter, et viskelæder og farvede tuscher. De er til dig, sagde Amina glad. Nu kan du skrive og tegne bedre. Jeg tænkte, de kunne hjælpe dig. Sarah blev meget glad og følte sig beæret. Tak, Amina. Du er en sand ven, sagde hun med strålende øjne. Fra den dag blev Sarah og Amina bedste veninder. De læste sammen i skolen og hjalp hinanden med lektierne. Og de drømte om en fremtid fuld af muligheder. En dag kom fru Jensen ind i klassen med et stort smil. Børn, jeg har spændende nyheder, sagde hun begejstret. Eleverne lyttede opmærksomt. Deres forventninger var høje. Der er en videnskabskonkurrence i byen. Vinderen får et legat til skolen, forklarede fru Jensen, og spændingen steg. Sarahs øjne blev store og lyste af glæde. Et legat, tænkte hun. Det kunne hjælpe min familie og give mig en bedre fremtid. Fru Jensen fortsatte. I skal lave et projekt om sundhed eller videnskab. I har 2 uger til at forberede alt. Hjemme sagde Sarah til sin familie. Jeg vil gerne deltage i konkurrencen. Det er en chance for mig. Hendes far smilede stolt og sagde, det er fantastisk, Sarah. Vi støtter dig helt. Du kan alt, hvis du arbejder hårdt. Sarah arbejdede meget hårdt på sit projekt. Hun valgte en plakat om rent vand og hvorfor det er vigtigt for sundheden. Amina hjalp hende ivrigt. Du må gerne bruge mit farvede papir og mine tuscher, sagde Amina generøst. Tak, Amina. Du er den bedste, sagde Sarah taknemmeligt. Efter 2 uger med hårdt arbejde og godt teamwork, tog Sarah og Amina til byen til konkurrencen. Sarah så mange andre elever med deres projekter. Hun blev nervøs og tænkte, om hendes projekt var godt nok. Men hun huskede al den støtte, hun havde fået. Hvad nu, hvis mit projekt ikke er godt nok, tænkte Sarah. Amina holdt hendes hånd og smilede opmuntrende. Bare rolig, Sarah. Du har arbejdet hårdt. Tro på dig selv, sagde hun. Disse ord gav Sarah lidt mod. Da det blev Sarahs tur, stod hun foran dommerne. Hun forklarede sin plakat med stor passion. Hun talte om, hvordan rent vand kan redde liv, og hvorfor det er vigtigt at beskytte det. Dommerne smilede og nikkede, og det gjorde hende tryg. Efter lang ventetid annoncerede de vinderen. Legatet går til Sarah. Sarah kunne ikke tro det. Jeg har vundet, råbte hun glad. Hendes familie krammede hende tæt, og Amina klappede og jublede højt. Sarah smilede lykkeligt. Dette er kun starten på min drøm, tænkte hun, mens håbet voksede i hende. Efter at have vundet legatet var Sarah meget glad. Men hun følte også noget andet. Håb. Jeg kan klare det, tænkte hun. Jeg kan blive læge. Med legatet kunne Sarah nu gå på en bedre skole i en nærliggende by med mange muligheder. Hendes far sagde, Sarah, den skole vil hjælpe dig med at lære mere, men den ligger langt fra hjemmet. Er du klar? Sarah nikkede beslutsomt. Ja, far. Jeg vil arbejde hårdt og gøre dig stolt. Første dag på den nye skole var spændende, og også lidt skræmmende. Sarah så mange nye elever, og hun følte sig usikker. Vil de være søde mod mig? Spurgte hun sig selv. I timen bad læreren alle om at præsentere sig. Sarah rejste sig og sagde, Mit navn er Sarah. Jeg elsker naturvidenskab, og jeg vil være læge. Nogle elever smilede venligt. En pige ved navn Lærke sagde, Det er fedt. Jeg elsker også naturvidenskab. Lad os læse sammen. Sarah blev glad for invitationen. Tak, jeg vil gerne læse med dig, sagde hun, og hendes hjerte fyldtes med glæde. I frokostpausen talte Sarah og Lærke om deres drømme og mål. Jeg vil hjælpe syge mennesker, sagde Sarah med et smil. Lærke nikkede begejstret. Jeg også. Vi kan hjælpe hinanden.
Sarah følte en ny form for glæde i sit hjerte. Hun fandt nye venner og lærte noget nyt hver dag. Om aftenen skrev hun i sit hæfte: Dette er et nyt kapitel i mit liv. Jeg går frem skridt for skridt. Den nye skole var spændende, men også hård. Klasserne var større. Lærerne gav flere lektier, og Sarah måtte ofte anstrenge sig. En aften sad hun ved sit skrivebord. Bogen var åben, men hendes øjne var trætte. Jeg er så træt, tænkte hun. Hendes mor kom ind og så bekymret på hende. Sarah, du bør hvile dig, sagde hun blidt. Sarah rystede på hovedet og svarede: Nej, mor, jeg skal læse. I morgen har jeg en prøve. Hendes mor smilede stolt. Jeg er stolt af dig, min pige, men glem ikke at sove. Søvn er vigtig for din hjerne. Næste dag gik Sarah i skole. Hun afleverede sin opgave og håbede, den var god. Efter timen spurgte Lærke: Hvordan gik prøven? Sarah sagde: Den var svær, men jeg tror, det var okay. Lærke smilede og sagde: Du klarer det altid godt, vær ikke bekymret. Ved ugens slutning fik Sarah sin prøve tilbage. Hun havde den bedste karakter i klassen og følte sig fantastisk. Læreren sagde: Sarah, du arbejder meget flittigt. Fortsæt sådan. Sarah smilede lykkeligt. Hun tænkte: Det er ikke let at arbejde hårdt, men det betaler sig. Den nat lovede Sarah sig selv: Uanset hvor svært det bliver, giver jeg aldrig op. Hun vidste, hendes drøm var stadig langt væk, men hun var klar til vejen. Sarahs hårde arbejde gav resultater, og hun var stolt af sig selv. Men nogle gange følte hun sig ensom på den nye skole, for mange elever kom fra rige familier. De havde smart tøj, nye bøger og endda privat hjælp. En dag sad Sarah alene i biblioteket efter timen. Hun læste i sin naturfagsbog, mens hun tænkte på livets vigtige ting. Der kom en pige hen til hende. Det var Amina, hendes gode ven, som hun ikke havde glemt, selvom hun nu boede i byen. Amina smilede og satte sig ved siden af Sarah. Jeg har savnet dig, sagde hun. Hvordan går det på den nye skole? Sarah smilede tilbage og følte sig straks bedre. Det er spændende, men også nogle gange svært, svarede hun. Jeg har mange lektier, og der er så meget at lære. Amina nikkede. Kom, lad os læse sammen, så er det sjovere. Sarah blev glad for at kunne bruge tid med sin ven igen. Hej, Sarah, sagde Amina med et smil. Vil du læse sammen? Sarah så overrasket op. Virkelig, du vil læse med mig? Ja, sagde Amina venligt. Du er meget klog. Måske kan vi hjælpe hinanden. Fra den dag blev Sarah og Amina læsemakkere. De arbejdede sammen med matematikopgaver og støttede hinanden, når en af dem ikke forstod noget. De læste tekster og udvekslede idéer. Amina fortalte også Sarah om et legatprogram, som hjalp mange elever. Hvis du søger, kan de hjælpe dig med at købe bøger og betale skolen, sagde Amina. Sarahs øjne lyste af spænding. Virkelig? Det ville være fantastisk. Jeg vil så gerne have nye bøger. Med Aminas hjælp udfyldte Sarah ansøgningen. Hun arbejdede hårdt på den og så på hver detalje. Et par uger senere kom et brev. Sarah, kom her, råbte hendes mor begejstret. Du har fået post. Sarah åbnede brevet langsomt med rystende hænder. Hun læste ordene. Tillykke, du har fået et legat. Tårer fyldte hendes øjne af glæde. Mor, det betyder, at jeg kan købe bøger. Jeg kan fortsætte med at lære. Hendes mor krammede hende tæt og smilede stolt. Jeg er så stolt af dig, Sarah. Du har virkelig fortjent det. Næste dag takkede Sarah Amina med et strålende smil. Du er ikke bare min ven, du er min hjælper og mit forbillede. Amina lå og svarede, vi hjælper hinanden, Sarah. Det gør venner. Det er dejligt, at du har fået legatet. Legatet bragte nyt håb ind i Sarahs liv.
Med pengene købte Sarah sine første nye bøger og en rigtig skoleuniform. I skolen følte hun sig stolt og mere sikker. Sarah læste hårdere end nogensinde før. Hun elskede naturvidenskab mest. Hendes lærer, fru Jensen, bemærkede det og var imponeret over Sarahs fremskridt. Sarah, sagde hun en dag, du gør store fremskridt. Næste måned er der en naturfagskonkurrence. Vil du deltage? Sarah var nervøs, men også spændt. Tror du, jeg kan vinde? Spurgte hun tøvende. Fru Jensen smilede opmuntrende. At vinde er ikke det vigtigste. Det vigtigste er at gøre dit bedste. Hvis du arbejder hårdt, vil du klare det? Det må jeg. Sarah nikkede og begyndte forberedelserne. Hver aften læste hun efter husarbejdet. Amina hjalp hende med øvelsesspørgsmål og motiverede hende til at fortsætte. Sammen gennemgik de emnerne og havde det sjovt. Dagen for konkurrencen kom hurtigt. Sarah var en af de yngste deltagere. Rummet var stort og fyldt med elever, der virkede meget selvsikre. Da det blev Sarahs tur, gik hun frem og trak vejret dybt. Hun besvarede spørgsmål om planter, dyr og menneskekroppen. Hendes hænder rystede lidt, men hun huskede fru Jensens ord. Giv dit bedste. Da resultaterne blev annonceret, kunne Sarah næsten ikke tro det. Hun havde vundet andenpladsen. Næste dag klappede hele skolen for hende. Selv rektoren gav hende hånden og sagde, Sarah, du er et eksempel på flid og udholdenhed. Bliv ved på den måde. Sarah var utrolig stolt. Ikke kun over sig selv, men også over sin familie, som altid havde støttet hende. Hun vidste, at dette kun var begyndelsen på hendes rejse. I skolen gik det godt, og hun glædede sig til de næste skridt og nye eventyr. Sarah vidste, at hun med hårdt arbejde og støtte kunne nå alt. Hun havde lært, at venskab og sammenhold gør en stor forskel. Hun ville ikke kun følge sine drømme for sig selv, men også for sin familie og sine venner. Hjemme var livet hårdt. Familien havde næsten ingen penge, og det gjorde alt sværere. En dag talte Amina med hende. Sarah, jeg stopper i skolen, sagde hun trist. Sarah blev chokeret og kunne ikke tro det. Hvorfor? Du elsker skolen. Du er så dygtig. Du har så meget talent. Amina smilede blidt, men smilet var sørgmodigt. Jeg vil have, at du følger din drøm. Du kan blive læge. Jeg vil arbejde og hjælpe familien, så vi klarer os. Næste dag begyndte Amina at arbejde i en lille butik. Hun gav sin løn til forældrene for at støtte familien. Hun købte endda en ny skoletaske til Sarah, flot og farverig. Sarah var ked af Aminas valg, men også taknemmelig for alt, hvad Amina gjorde. Hun skrev en seddel til Amina. Kære Amina, tak for alt. Jeg vil læse hårdt og gøre dig stolt. Kærlighed, Sarah. Amina smilede hver gang hun læste sedlen, og det gjorde Sarah glad, fordi hun vidste, at deres venskab var stærkt. Sarah læste endnu hårdere. Hun ville gøre sin familie stolt og ikke miste håbet om en bedre fremtid. Skolen annoncerede en stor prøve. Den var meget vigtig. Hvis Sarah klarede sig godt, kunne hun få et legat til den videregående skole. Fru Jensen sagde, Sarah, jeg ved, du kan klare det. Læs flittigt. Jeg tror på dig. Hver aften læste Sarah målbevidst. Hun læste ved stearinlys, fordi landsbyen ikke havde strøm. Amina sad ved siden af hende og hjalp, når hun kunne. De gentog de vigtigste emner og skrev spørgsmål til hinanden for at forberede sig bedre. Testdagen kom. Sarah var nervøs. Hvad nu, hvis jeg dumper? Tænkte hun og følte sig utilpas. Amina krammede hende tæt og sagde, du er klog, Sarah. Tro på dig selv. Du har arbejdet hårdt, og det vil betale sig. Jeg tror på dig.
Sarah gik ind i klassen og følte sig spændt. Hun så de andre elever, som også var nervøse, og trak vejret dybt. Hun læste hvert spørgsmål nøje og koncentrerede sig. Hun tænkte og skrev roligt, uden at lade sig forstyrre. Da hun var færdig, der smilede hun lettet. Hun vidste, hun havde gjort sit bedste, uanset hvad der skete. En uge senere kom resultaterne. Fru Jensen kaldte Sarah frem. Sarah, du har den højeste score. Du er en af de bedste elever. Sarah kunne ikke tro det og løb hjem fuld af glæde. Amina, jeg klarede det. Amina ventede allerede og krammede hende tæt. Jeg vidste det. Du har fortjent det, Sarah. Du har arbejdet så hårdt for din drøm. Nu kunne Sarah begynde på den videregående skole. Hendes drøm var et skridt nærmere. Sarah startede på den nye skole i den nærliggende by. Den var meget større end hendes landsbyskole, og alt var nyt for hende. Sarah var spændt, men også nervøs. Hun så nye ansigter og en stor skole fuld af liv. Der var mange klasselokaler og langt flere elever end før. Sarah følte sig lille og lidt fortabt, men hun vidste, hun måtte være stærk. Hun ville gøre sin drøm virkelig og blive læge. Hun huskede støtten fra Amina og fru Jensen og følte sig motiveret til at fortsætte. Mange elever havde pænt tøj og nye tasker. Sarahs tøj var gammelt og slidt. Hun havde kun et hæfte næsten tomt. Hun blev ked af, at hun ikke havde mere. Nogle elever grinede af hende og viskede bag hendes ryg, men Sarah gav ikke op. Hun læste flittigt hver dag eller hver nat. Lærerne så det og roste hende tit. Sarah, du er meget klog, sagde de venligt. I frokostpausen sad hun ofte alene under et træ. Hun savnede Amina og den lille landsby. Der var stille og ensomt, og hun følte sig nogle gange trist og fortabt. Men hun huskede sin drøm. Jeg vil være læge, hviskede hun stille til sig selv, og det gav hende styrke. En dag satte sig en pige ved siden af hende. Hej, jeg hedder Julie. Hvad hedder du? Spurgte hun venligt og så direkte på Sarah. Jeg hedder Sarah, sagde hun genert og kiggede på sin tallerken. Julie smilede og udstrålede varme. Lad os spise sammen. Det er sjovere, sagde hun. Julie blev Sarahs første ven på den nye skole. Hun hjalp hende med lektierne og forklarede svære opgaver, som Sarah ofte kæmpede med. Snart fandt Sarah endnu flere venner. Alle kunne lide hende, fordi hun var venlig og klog. Sarah følte sig glad og lettet. Jeg er ikke alene mere, tænkte hun og smilede. I timen fik de et projekt. De skulle bygge en model af menneskekroppen. Sarah havde ingen penge til materialer og blev frustreret. Men Julie og hendes venner hjalp hende. De brugte gamle papkasser og papir, som de fandt i deres hjem. Sammen byggede de en flot model. Læreren så på den og sagde, Sarah, det er det bedste projekt. Rigtig godt. Sarah smilede stolt. Hun elskede naturvidenskab, og hendes begejstring voksede mere og mere. Nu vidste hun tydeligere end før. Hun ville være læge. En weekend vendte Sarah tilbage til landsbyen. Hun krammede Amina, sin bedste ven, som altid havde støttet hende. Jeg har savnet dig, sagde Sarah med et smil. Amina gav hende en lille pose. Jeg har sparet lidt penge. Køb nye bøger, sagde hun glad. Sarahs øjne fyldtes med taknemmelige tårer. Tak, Amina. Du er den bedste ven, jeg kan ønske mig. Med de nye bøger læste Sarah endnu bedre og følte sig lykkelig over sådan en sjælesøster. Ved slutningen af skoletiden hørte Sarah om et stort universitetslegat. Det var til skolens bedste elev. Sarah ville vinde det for at gøre sin familie stolt. Hun vidste, at hun måtte arbejde hårdt for det. Hun læste dag og nat, gentog alt, hvad hun havde lært, og forberedte sig nøje. Efter prøverne kaldte rektoren hende ind på sit kontor.
Sarah, du har fået legatet, sagde han med et bredt smil. Sarah kunne ikke tro det. Jeg klarede det, råbte hun glad. Jeg skal på universitetet. Jeg kan næsten ikke vente. Studiet var svært. Sarah måtte læse mange timer og ofte læse meget. Hun arbejdede også i biblioteket for at tjene penge til udgifterne. Hendes professorer var venlige og støttede hende, hvor de kunne. Sarah, du har en god fremtid foran dig, sagde de opmuntrende. Sarah mødte andre studerende, der også ville være læger. De hjalp hinanden og motiverede hinanden, når det var svært. Langsomt blev hendes drøm virkelig. Efter mange år afsluttede Sarah stolt sine studier. Hun blev læge, og da hun vendte tilbage til landsbyen, jublede alle. Amina krammede hende tæt og sagde, Jeg er så stolt af dig, Sarah. Du har nået din drøm. Sarah smilede lykkeligt. Hun åbnede en lille klinik i landsbyen og hjalp syge mennesker. Alle kaldte hende Dr. Sarah. Hun så på Amina og sagde, vi klarede det. Vores drømme er virkelige. Nu kan vi hjælpe andre. Tusind tak, fordi du fulgte Sarahs historie helt til slutningen. Det betyder meget for mig, at du er her og deler rejsen med mig. Sarah arbejdede så hårdt for sine drømme, og jeg håber, hendes vilje og mod inspirerer dig. Vi har alle mål og drømme, store eller små, som vi gerne vil nå. Hvad er dine drømme? Hvad vil du nå i livet? Jeg vil meget gerne høre om dem. Skriv dine tanker og mål i kommentarerne, så taler vi sammen. Det er vigtigt, at vi støtter og opmuntrer hinanden. Hvis du har spørgsmål eller vil høre flere historier, så sig til. Jeg elsker altid dit feedback og dine idéer. Hvis du kunne lide historien, så husk at abonnere, så du ikke mister nye fortællinger. Sammen kan vi vokse og gøre vores drømme til virkelighed. Hver historie, jeg skriver, er til dig, og jeg håber, de giver glæde og inspiration. Endnu en gang tak, fordi du så med. Jeg glæder mig til dine kommentarer og til at dele flere spændende historier med dig.